på sigt vil vi gerne være verdenskendte. Jeg kunne ikke forestille mig, at jeg lavede noget som helst andet end det her. Det er virkelig det, jeg brænder for. Min største drøm, der er gået i opfyldelse. Her har vi salgsafdelingen. De sidder jo og styrer salg både i Danmark og i udlandet. Sørger for, at det hele kører, som det skal. Og når ordrene kommer ind, at de bliver pakket og sendt ud osv. Christina Hembo er 31 år og designer bag urmærket Christina Design London, som holder til i Herning. De sidste 9 år har hun bygget et verdensomspændende urmærke op med en omsætning på mange millioner kroner. Det her, det er vores kontor, som vi flyttede op i for 3 år siden. Før havde vi det hjemme privat, så det er jo dejligt, at vi har fået nogle store, lækre og lyse lokaler. Vi har økonomi og bogholderi her. Så har vi den grafiske afdeling, som sidder her. Vi laver selv alt in-house, det vil sige kataloger, magasiner, sådan noget som det her, en bog, hvor man har alle ugerne, der er vist i. Et Christina-magasin, som vi kalder det, som vi sender ud både til vores forhandlere og forbrugere. Og der står alt om, hvad det er, vi har gang i lige i øjeblikket, og hvad kommer der nye ting. Christina Design London blev skabt af Christina og Claus. De er i dag gift og har 2 børn sammen og er forretningspartnere. Eventyret startede på en gade i London ved et tilfældigt møde. Jamen, han hørte bare lige, vi var danskere, så han synes bare lige, det var sjovt lige at sige hej. Vi synes også, det var sjovt lige at møde sådan 2 danske fyre, for vi kendte ikke så meget til London på det tidspunkt. Og vi mødtes dagen efter igen, og dagen efter igen igen mødtes vi, og vi var i teater, og de viste os alle de fede steder. Så det var jo vildt sjovt at møde dem. Claus og jeg endte så med at finde sammen, og lige siden den dag har vi faktisk været sammen. Christina Hembo har en uddannelse i Master of Arts fra The University of the Arts London, og for hende var det oplagt at designe ure. For mig var det meget naturligt, at det skulle være ure. Smykkeure, som vi kalder det. Og Claus har en fortid hos Citizen Ure, som er verdens største urefirma. Så han har også altid været interesseret i ureverdenen og været fascineret af den. Altså, vi havde sagt helt fra starten af, at hvis det her skal kunne lade sig gøre, så skal det være noget unikt. Og derfor gik vi selvfølgelig ind og lavede en masse research på, hvad findes der i forvejen. Og jo, der findes ure med de fineste diamanter lavet i Schweiz, men der starter priserne bare fra 6, 7, 8.000, 10.000 og deroppe efter. Jamen, vi var meget inspireret af Ryanair-konceptet, hvor man kunne flyve frem og tilbage mellem London og København for 500 kroner tur og tur lige pludselig, hvor før i tiden kostede det 5.000 kroner. Og vi tænkte, det var da utroligt, at det lige pludselig kunne lade sig gøre, at man kunne gøre det så billigt. Og så kom vi på den idé, om man også kunne lave et luksusvare, et luksusur, med de fineste diamanter i, der var produceret af Schweiz, der var designet af mig, og så til priser fra 995 kroner. Og det fandt vi ud af, det kunne vi godt lave. Vi tjener bare ikke nær så meget per ur, som de andre gør, men det kunne sagtens lade sig gøre. Så derfor gik vi i gang med hele konceptet og udviklingen. Hej Christina. Hej. Velkommen. Tak skal du have. Det er hyggeligt at se dig. Hvad med salg af urene? Hvordan synes I, det går? Det synes jeg faktisk går godt. Der er mange, der synes, at det var en tåbelig idé, det vi gik i gang. Og selvfølgelig kan det jo ikke lade sig gøre at starte et nyt urmærke op, fordi jamen, der er jo rigeligt af dem på markedet. Så der var jo et hul i markedet, kunne vi se. Og det blev taget rigtig, rigtig godt imod. Og også fordi, at guldsmederne og urmænd, de kunne hurtigt se en god idé. Det der med, at jamen, det findes jo ikke nogen steder. Så fint et produkt til de her priser. Så derfor kom vi ret hurtigt ind i mange butikker i London. Så det var en fantastisk start, vi fik der. Og lige siden da er det bare kørt den rigtige vej for os med at komme ind i butikker. Vi har i dag 250 forhandlere i Danmark. Det her, det er vores fabrik, som ligger i Schweiz. Det er der, alle vores ure, de bliver produceret. Fordi for os er det meget vigtigt, at et ur, det kommer fra Schweiz. Fordi det er lige med tradition og kvalitet selvfølgelig. Her har vi så de 95 medarbejdere, som arbejder på fabrikken i Schweiz. Og alle urene, de er håndfremstillet, så det vil sige, at de sidder jo med hver enkelt del af uret og kigger og vender og drejer det for at være sikker på, at alt bare er tip-top i orden. Efter handelsgymnasiet tog Christina et fjumreår. Det brugte hun blandt andet til at snuse til andre kulturer, og det har hun stor glæde af i dag. Ja. Var jeg på jordrejse et halvt år med min veninde, hvor vi er ude at rejse, og det har også givet mig rigtig, rigtig meget, kan jeg mærke nu, som gør, at jeg
kender til rigtig meget ude i den store verden. Jeg ved, hvordan det ser ud i Thailand og Indonesien, og jeg ved, hvordan det foregår i Indien og alle de sjove steder. Hvordan man skal omgås de forskellige folk, det er rigtig, rigtig vigtigt, har jeg fundet ud af efterfølgende, når man har startet egen virksomhed, at det, en ting er at arbejde med danskere, men en anden ting er at arbejde med et eller andet fra Australien eller Tyskland, fordi vi er alle sammen anderledes. Så det her givet mig rigtig, rigtig meget. Efter jordomrejsen havde Christina fået mod på at uddanne sig til designer i udlandet, og hun undersøgte derfor mulighederne i England ved eget selvsyn. Tog jeg til England og besøgte nogle forskellige universiteter, som jeg havde fået anbefalet inden for designer. Det var godt på netop det universitet. Og det var nemlig rigtig godt, at jeg tog derover for at se universiteterne, fordi der er kæmpe forskel på de universiteter. Nogle det er som at gå 50 år tilbage i tiden, og overhovedet ikke opdateret med noget som helst, så andre det er top-tunen. Og det ved man jo ikke hjemmefra, fordi man går ind på en hjemmeside og kigger, om det ser der måske, det har måske en flot hjemmeside, men så er der noget andet bag kulisserne. Hvis man har familie, og man selv vil starte op, hvis man har mand og børn derhjemme, så skal man sørge for, at de er med på ideen, og inddrage dem i det hele, så man er sikker på, at de også er med på, jamen der kommer rigtig mange, til at lægge rigtig mange timer i det her, og hårdt arbejde. Både dag og nat, når man skal starte noget op selv. Masser af bekymringer selvfølgelig, fordi hvordan skal det nu gå det hele? Og så er der selvfølgelig også masse glædestimer, eller hvor man kommer helt op og køre. Der er så mange spændende udfordringer på vejen, og det er også det, der er så fedt ved at have sin egen virksomhed. Men bare det, at hvis man har en idé og en drøm om, at det her produkt, man sidder med, det tror man bare selv så meget på, hvor kunne det være fedt, og det kunne blive en kæmpe succes. Så er det bare at springe ud i det. På sigt vil vi gerne være verdenskendte og være i hele verden. Men hvis du spørger, hvornår jeg så tror, at det bliver, det kan jeg ikke svare dig på.